Velkommen til. Jeg hedder Inge Madsen, og jeg er coach. Hvorfor skal du vælge mig? Ja, jeg håber, jeg får givet dig et par gode argumenter her i løbet af de næste par minutter. Jeg vil godt lige starte et andet sted, nemlig hvad er det egentlig, der sker, når du kommer til coaching hos mig. I første omgang så handler det jo om at skabe klarhed om din situation. Hvad er det, du gerne vil have min hjælp til? I anden omgang handler det om, at jeg får stillet en masse spørgsmål, så du virkelig ved præcis, hvad det handler om. Det er også de spørgsmål, der gør, at jeg kan hjælpe dig med at strukturere, hvad tingene egentlig er. Hvad du kan gøre, hvad du ikke kan gøre, eller at du når til en erkendelse til det. Sådan så du på et eller andet tidspunkt får en viden om, hvad er det egentlig, der er mit udgangspunkt, og hvor er det egentlig, jeg vil hen. Og hvad er det egentlig, der kan lade sig gøre? Hvilke forskellige ting kan komme undervejs, som jeg bliver nødt til at tage hensyn til, og skal have hjælp fra andre, osv. osv., osv. Altså hele handlingsplanen som sådan. Og det er klart, at er det et større projekt, så er det jo ikke noget, du bare lige går hjem og ændrer alt sammen på en gang. Det må gøres med små skridt. Og derfor så har jeg også valgt at lave nogle videoer og nogle lydfiler. Nogle videoer, der instruerer dig i at gennemføre de modeller, som vi har brugt til vores samtale, for at du kan arbejde videre med det derhjemme. Men også nogle lydfiler, fordi lydfiler, hvis det handler om meditation eller visualiseringsøvelser eller andre former for øvelser, åndedrætsøvelser, der er det rart at have en lydfil til at støtte sig til, fordi det gør arbejdet mere effektivt. Det er lettere at komme ind i, og man slipper for det der med, hvordan var det nu lige det var. Så når du er her hos mig, så har du adgang til de videoer og de lydfiler, der er relevante for dig. Når vi er færdige med en samtale, så vil du gå herfra med en opgave. Og det er så den opgave, vi tager fat på næste gang. Og det vil sige, at det er trin for trin, at du kommer igennem din proces. Selvfølgelig er det en kort ting, jamen så er en enkelt samtale nok. Er det et eller andet komplekst, så skal der nok flere til. Men fordi du har noget videomateriale og nogle lydfiler til at hjælpe dig, fordi at jeg udelukkende arbejder med meget enkle modeller, jeg gider heller ikke selv med en masse besværlige ting og sager. Det må godt være let, så ved jeg, at jeg får det gjort. Og det gælder også for mine klienter. Så enkle opgaver og masser af støttematerialer, som gør, at det bliver lettere for dig at få gennemført de forandringer, som du ønsker at få indført i dit liv. Kort sagt, så handler det om styrketræning af dit mindset. At du ved præcis, hvad det er, du gerne vil, hvad det er, du kan, hvor du vil hen. Og det håber jeg, at du vælger mig til at være din fødselshjælper i den sammenhæng. Jeg håber, vi ses. Jeg hedder Inge Madsen. Ring til mig på 26 13 53 75. Så fortæller jeg gerne lidt mere, hvis du har nogle spørgsmål, du gerne vil have svar på. Kan du have det godt, og tak fordi du lyttede med.